I distributionsmarkedet, hvor vi jo konkurrerer, som er vores primære forretningsben, der fylder leveringssikkerhed og kvalitet rigtig meget. Det er en af de få ting, som vi kan adskille os på i forhold til vores konkurrenter. For vores lastbiler, de er ens, vores terminalfaciliteter, de er ens. Men der, hvor vi kan gøre en forskel, det er, hvis vi kan levere en bedre kvalitet, og vi også kan dokumentere den over for kunderne. Vi bruger vores statistikker med vores leveringskvalitet over for kunderne, både i det opsøgende salg til nye kunder, men også i forhold til vores bestående kunder. Mange kunder, de vil rigtig gerne se, hvordan vi leverer, og hvordan vores kvalitet ligger. Og det er let at sige, at vi gør det godt. Det er meget mere interessant at kunne vise, at vi faktisk gør det godt. Vi startede med at investere i en ny nav, som skulle være kernen i det hele. Ud fra den kunne vi bygge dokumentation op, vi kunne lave leveringsstatistikker. For at skaffe de her data, så fik vi investeret i nye scannere, som kunne skaffe os de her data omkring godsets vej gennem systemet. Kunderne booker via vores online system, hvor de selv indtaster alle oplysninger om varens størrelse, længde, bredde, højde og vægt. Alle informationer flyder over automatisk i vores bookingsystem. Og det gør vi simpelthen for at få en leveringssikkerhed på, at vi ikke overser noget. Afsenderen kan følge deres varer hele vejen ud til kunden, og de kan give et forventet leveringstidspunkt. Vi kan følge varen selv på terminalen, om den er kommet eller ej, så vi ikke spilder en masse tid på at lede efter varer, som faktisk stadigvæk ligger og kører ude på landevejen. Krav til vores scanner er, at det skal være langdistansscanner. De skal kunne tåle at blive tabt på gulvet. De skal kunne klare at scanne igennem plastik. Og samtidig med, så skal der være en rigtig god skærm på, så vi kan se og læse alle de oplysninger, vi har behov for. Grunden til, at vi valgte samarbejde med Codex, er, at vi kunne få uvildig rådgivning, da de ikke er gift med nogen bestemt leverandør. Vi blev præsenteret for 4 til 5 forskellige scanner og kunne så prøve ved at sætte med de her scanner og teste, hvorfor nogen der var de bedste af dem. I det her tilfælde valgte vi så den her langdistance-scanner fra Zebra, som dækker alle de behov, vi havde med hensyn til scanninger, sikkerhed og stabilitet. Efter vi havde valgt vores scanner, der gik det temmelig hurtigt med at få dem leveret og installeret med vores online-system i scannerne. Vi har været utrolig glade for samarbejdet med Codex. De har været hurtigt til at løse vores problemer. Har vi haft vores serviceopgaver, løser de ekstremt hurtigt, og Zebra-scannerne er ekstremt holdbare.